Jamen ja, jeg hedder Jens. Min normale plæneklipper er gået i stykker. Jeg har fundet den her plæneklipper, som jeg vil prøve at se, om jeg kan få liv i. Som man kan se her, så snoren er alt for lang. Se, den er trukket helt ud. Men jeg tænker, at den bare kommer over nede i hjulet. Så jeg har tænkt mig at pille ud af, og så lige lægge snoren ordentligt på. Og så fylde lidt frisk benzin på, og så ser man ikke, at den starter. Sådan en hjul her, der plejer at være en gang i. Her. Jeg snor den ned i gangen her. Den har nok været trukket over. Spænd den rigtig godt. Men når snoren er spændt godt på, skulle den gerne trække den ind. Det gør den sgu ikke. Mærket fjeder. Nu må vi prøve at pille skruen ned i midten, og så se hvad vi har med at gøre. Den skal vi ind. Lad os bare se. Hvordan er blevet vredet over. Der er en lidt knækket her. Knækket flere små stykker. Prøv at se om vi kan rette lidt op på det. Prøv lige igen. Der. Buk den lige så stille og roligt. Sådan der. Jeg er godt klar over at fjederne bliver en lille smule mindre, men her. Fjederne er ingen fjeder. Det kan være lidt svært at se. Lille fjeder. Bandit. Skal I der. Der. Sådan der. Skruen i. Og hvor den skal vende. Sådan der, tror jeg. Jeg får lavet kludermøg her. Den her op i sporet her. Vi skal lade den der bare igen. Jeg tror, der er en chance for det her. Så prøver vi at spole den op. Stadig med snoren her i hullet.